Så bliver det den 18. januar, og i dag der skal vi ned i vores hestestand. Der hygger vi os nede. Vi starter med 50 slag. Bare almindeligt. Efterfulgt af lav blokering. Men denne her gang, der er lav blokering i luften. Det vil sige, at man springer op, og lige når foden lander, så lander hånden på samme måde. Så først 50 almindelige, og så tager lige 50, hvor vi er oppe i luften. Og det er selvfølgelig med vejr. Ses i morgen.